Hej YouTube. I dag der vil jeg vise jer et trick med en pind og en dollar. Godt. Vi ses til videoen. Nu til videoen. Okay. Pind, dollar, intet. Tæller til 3 sammen. 1, 2, 3. Hvor vil du med? Jeg smider. 1, 2, 3. Hej YouTube. Nu til tutorial. Jeg vil vise jer, hvordan man gør. I bruger en pind. Det kan være lige meget, hvorfor en pind. Det kan også være sådan en pind her. Fuldstændig lige meget. Og så en dollarseddel eller 100 kroner seddel. Det bestemmer I selv. Bare et eller andet småt, som I kan have i hånden. Som I kan lukke sammen om. Så gør I sådan her. 1, 2. Og så i det, I siger 3, så sætter I den om bagud og gør sådan der. Fordi man fokuserer på hånden. Og så siger man, så siger man, jeg snyder. Og så i det, så fokuserer man herop, men så lægger man dollarsedlen i lommen. Og så gør man sådan, og så har man stadig lukket om den. Så siger du, 1, 2, 3, så er den væk. Ses YouTube.